Jeg vil godt forklare lidt om parallaxemetoden, og først så vil jeg gerne forklare lidt om den telescope resolution, som vi har herovre, og hvilken betydning den har for, hvad vi ser heroppe i telescope view. Hvis vi sætter vores telescope resolution på very low, kan vi se, at stjernen her næsten ikke bevæger sig, og det er fordi, at kikkertens opløsning ikke kan registrere stjernens bevægelse i forhold til jordens rotation om solen. Men nu bedre opløsningen bliver, nu mere vil vi kunne registrere igennem kikkerten, at stjernen bevæger sig i forhold til, hvordan at jorden roterer om solen. Og hvis vi så sætter den helt op på very high, så kan I se, så ser man en tydelig bevægelse af stjernen i forhold til jordens rotation om solen. Hvis man nu kigger på afstanden mellem solen og jorden, og hvilken indflydelse det har på parallaxen heroppe, eller parallaxevinklen, så kan man se, at nu, hvis vi gør sådan her, yes, nu mindre rotationen bliver, jordens rotation bliver om solen, nu mindre vil vinklen også blive, og nu større jordens rotation om solen bliver, nu større vil parallaxevinklen så også være, og det kan forklares med, at en mindre afstand til solen giver os en mindre baneradius, og så vil stjernen også, den vil også forskydes mindre, fordi at man bare ikke bevæger sig. Jorden roterer ikke bare ligesom om solen. Jeg sætter lige tilbage på 1AU, som er det rigtige her. Og så vil jeg også forklare, hvordan man også kan se en ændring i parallaxen, når man ændrer på afstanden af solen til stjernen. Og det er egentlig bare, at nu tættere solen kommer på stjernen, nu større bliver parallaxen, og nu længere væk solen kommer på stjernen, nu mindre vil parallaxen blive. Parallaxemetoden bygger på jordens præcise afstand til solen, og det er fordi, at den bevirker til en lille forskydelse af synsretningen. Og hvis vi bestemmer en afstand til en nær stjerne, så vil vi kigge på stjernen med et halvt års mellemrum, og så dermed finde den årlige parallaxe. Og fordi jordens præcise afstand til solen og dens rotation herom, vil stjernerne have flyttet sig en smule i forhold til bagstjernerne. Og den lille vinkel, som stjernerne har flyttet sig, kan vi måle. Og fordi vi kender jordens baneradius, kan vi bestemme afstanden ved at tage jordens afstand fra solen, som er 149,6 gange 10 i 6 kilometer, og så dividere den med sinus til vinklen, og så dermed finde afstanden mellem jorden og stjernen. Og afstanden til den blå stjerne svarer ikke til virkeligheden, da vi kan se, at hvis vi rykker den helt herned, sådan her, da vi ved, at afstanden til den nærmeste stjerne, som er Proxima Centauri, det er 4 lysår, og her der bliver afstanden altså målt i AU, altså gange afstanden mellem solen og jorden, og det er ikke den rigtige enhed, så derfor så er afstanden ikke virkelighedstro.